Ja, du vækker mig alt. Lad være! Godmorgen, vi skal bygge. Godmorgen. Jeg gider ikke bygge. Trapperne, godmorgen. Tag trapper. Jeg er træt. Tag trapperne. Jeg er træt af dawn. Ah, jul. Hallo. Og jeg lugter. Ja, yeah, det er så en anden sted sang. Kom så i gang. Chop, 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 chop. Ben, vi skal også ind til byen, vi skal have et juletræ, og nej, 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 hvor er vi travlt! Du mener, du er travlt? Og jeg er travlt. Du er altid travlt. Nå. Der er en trappe. Har du bygget trappen? Om jeg hvad? Har du fået bygget trappen færdig? Ja. Ja, ja, ah, ikke. Bygge materialerne ned i kisten, og så begynder du lidt så langsomt at få det hele til at passe sammen, mens jeg løber ind til byen og skaffer et juletræ. Okay. Hvor er kisten hen? Den er der. Den hvor der sov. Det skal vi forresten have ryddet op. Se, hvorfor står der snemmen udenfor? De fucking sviner, mand. Hvorfor står der bare snemmen overalt? Jeg løber til byen! Hvad skal jeg lave imens så? Ryd op! Okay. Se. Det er hvad jeg bliver sat til. Jeg er en trold, og så bliver man sat til at rydde op. Du glemmer noget. Jeg er vant til at bo i rod og kaos. Jamen for nu ryddet op. Jeg er så travlt! Hvorfor? Fordi det snart er jul, og det hele skal være perfekt! At skal det hele være perfekt til jul? Det er jul. Men juleaften! Nej. Jeg gider ikke juleaften. Jeg har ikke nogen gaver, vi har ikke nogen ting, og der er ikke en skid. Og jeg magter ikke røve flere af de satans butikker. Der kommer mega mange buff guys her. Hold da kæft. Og mega mange små børn. De passer som kaniner. Det var du. Kan du ikke finde noget sliktræ? Det har jeg i kisten. Eller, det har jeg. Jeg kommer med det lige om lidt. Nej, har du løbet med træet, når jeg skal bruge det? Ja. Det kan du gøre bekendt. Det kan jeg det i hvert fald. Hvorfor har jeg noget mælk på mig? Fordi jeg bad dig om at holde det. Hvad skal jeg med mælk? Jeg gider ikke have mælk. Læg det i en kiste, så jeg kan få ordnet køkkenet. Kan du bruge mælk til køkkenet? Ja. Wow. Jeg er forvirret. Det er du altid. Du vil have et problem. Åh, oh, her. Dit værelse er mærkeligt. Nej, det er det ej. Jo, det giver ingen mening. Dit værelse giver ikke nogen mening. Det er sådan noget rødt træ. Jamen dit, det er sådan... Nej, det er ikke nogen propel. Det lyder røv, hvis jeg havde sagt det. Dit værelse, det er... Ligner en... Jeg ved det ikke. Jamen, så tig stille. Jeg mangler mad. Jeg er sulten, og jeg er sur. Og jeg er totalt tough guy. Bom. Jeg byggede en trappe ned udenfor, men det kan vi gøre i morgen, hvis den er. Så vi ligesom sådan kan komme hurtigere frem og tilbage udover og skulle løbe rundt om huset. Okay, jeg går udenfor her. Snemand! I'm gonna fuck them up! Rah, bitch! Rah. Jeg dræbte ham. Hvor er du henne? Dræber snemand. Du skal bygge et juletræ! Jeg har ikke noget at bygge juletræ, og er det meget sjovt at dræbe snemand? Kom her hjemme med at bygge et juletræ. Jeg vil sult. Kom her hjemme med at bygge et juletræ, siger jeg. Hvor er du henne? Inde i stuen. Er du nu gået igen? I? Der mangler en trap. Der er en der. En der. Jeg tror, der mangler flere trapper. Og der. Og der. Og der. Ups. Så kom dog. Nej! Jeg fik så trapper. Det har vi ikke tid til! Hele jorden er fucked up. Der er langt galt. Au. Mig? Nej, jeg kan ikke fjerne noget igen, når jeg satte det. What the fuck? Det var da en træspuk.
Nej, du skal ikke gå den vej. Kom nu her! Var du irriterende? Kom så! Se hvor tykt det er. Så, nu kan jeg fjerne den. Jo. Mangler du mad? Vil du flytte dig? Så. Jeg er sulten. Det var ikke med vilje. Du slog mig. Nej, jeg er ikke den voldelige type. Du slog mig! Mm-mm. Ikke lyve. Jeg kunne aldrig finde på at slå dig. Du slog mig. Hold op, ikke kan træ indtil videre. Det er sikkert meget pænt. Fuck, hvor er det grimt. Det skal brændes. Du skal ikke brænde det. Hele huset er lavet af træ, så futter du det hele af. Det vil da se meget sjovt ud. Du, vi brænder træet. Høj. Hvad fuck er det? I skulle herop. Her. Hvad klarer du på? Ja. Nej, jeg har ikke... Jeg skal tage lidt efter det andet i min taske. Hvad mangler du? Jeg har glemt, at jeg havde en stak mere med juletræspynt. That's shit, maybe shit. Imens vil jeg lede efter noget særligt. Hvad vil du lede efter? Det vigtigste i verden. Hvad det er? Du smadrer min farm. Det kan man ikke tænke om. Din farm. Hvad? Jeg har da ikke smadret din farm. Jo, du gjorde. Nej, gjorde jeg. Jo, du gjorde. Hvad med liv? I går, du hoppede på den. Ja, hvad med liv, men? Hvorfor lyver du? Du hoppede på min farm. Nej, gjorde jeg. Hvorfor lyver du? Jeg ved, du hoppede på den. Nu kan jeg ikke fjerne det blad der. Ja, det er helt forfærdeligt. Du. Sådan der. Ej, nu skal der bare plantes flere frø. Syng en juletang. Bedste. Ja? Syng en juletang. Du er nødt til at komme og rette træet, fordi jeg kan fjerne bloksene. What? Må jeg køre igennem vinduet? Så lad gå det. Jeg gik uden om vinduet noget, det jeg regnede med ikke måtte. Jeg kan ikke fjerne. Du skal også fjerne det der stikker ud. Hvorfor kan du fjerne, og jeg kan fjerne? Fordi jeg er the king of the world. Højdomtræets grønne trøje går en grøn trøjl. Han kan løbe lige så flot. Hjørnet ovenover dig. Hvor? Hjørn der. Øverste hjørne. Godt så. Det er et fint juletræ. Hvor vi brænde det nu? Det er en ret grimt. Lad os brænde det. Nej. Jeg finder på en løsning, fordi vi kan få meget piner i. Jeg har et... En skovl. En spade. Jeg er ned. Okay, jeg går ud og laver køkkenet. Kan du prøve at reparere de borde her? Borde? Ja, altså. Gør stuen den pæn. Du skal ikke gå herud. Væk. Mig, der arbejder i køkkenet. Reparere hvilke borde jeg forvirret. Jeg føler, jeg render i cirkler i dag. Jeg glemte, jeg ikke... ting umiddelbart. Havde du ingenting? Nej, jeg kan ikke smadre nogen ting. Sker der. Det? Ja. Hej. Jeg kan ikke smadre noget. Prøv lige at smadre det her på rækken. Den der og det der. Hvad skal jeg smadre? Alt undtagen den her. Okay, jeg skal bare simpelthen smadre alt. Ja, så skal du give det til mig bagefter, så får du det her. Så alt skal bare smadres. Ja. Så får du det.
Dejligt. Se, se hvad du får. Bedste. Oh. Yay. Yeah. Og en bøg. Giv mig tingene. Hits. Jeg har givet dig tingene. God vej. Jo, jeg har. Nej. Jo. Jeg giver dig masser af ting. Meget træt lille nisse. Jeg er ikke nogen lille nisse. Nisse. Du skal ikke kalde mig en nisse. Men du er en nisse. Nej, jeg er ikke. Oh, du er. Nej, nu satte jeg det forkert, det træ. Hvor er det bare træls. Yeah. Træls, det er, at solen er på vej ned igen. Synes du også det? Ja. Dagen går alt for stærkt. Tiden går så stærkt. Hvad gør vi ved det? Vi arbejder det meste af natten. Arbejder vi det meste af natten? Det er vi nødt til. Jeg gider ikke arbejde i natten. Men ellers så bliver vi og dawn. Og bleg. Hvorfor sætter du gardiner op? Jeg tænkte mig at rykke døren. Hvad fanden er det? Ej, jeg ved det ikke. Det er dig, jeg sætter alt muligt mærkeligt ting på væggen, ikke også? Så det er jo dig, jeg skal spørge, hvad det end er. Og jeg glemte at give dig det her. Gå om på at få lavet dit værelse. Jeg har lavet det. Så kan du rykke din seng derop. Men jeg har ikke indrettet det nu. Men ja, det skal jeg nok gøre. Fordi ellers giver det ikke nogen mening. Jeg har fundet en gave, der hedder gaveboom. Gaveboom? Nå, gaveboom. Hæ? Den gave, der hedder gaveboom. Du snakker sort. Jamen, det har jeg. Du snakker sort. Jeg snakker ikke sort. Du snakker sort. Hvorfor snakker jeg sort? Fordi jeg siger det. Okay. Så jeg stiller jeg ikke yderligere spørgsmål. Nej, lad være med det. Okay, okay. Okay, herinde, der skal det være smukt. Og pænt. Du vil gerne indrette dit værelse. Så vi gør sådan her. Og så er det dejligt. Så kan man sådan her. Du. Og så kan man stille den her. Total ninja style. Op par ninja style. Det kan ingen mening, det er lidt af. Du giver aldrig nogen mening. Men det ser så godt ud. Hvad er det dog, du laver? Nogle lys! Fordi jeg lige har fjernet lysene. Derfor. Du kan heller ikke finde en skid. Jeg stiller med den der og den der. Så er der lys. Der kan man se det her og her. Og så skal jeg... Så vil jeg lave... En uld-snemand med et snemandshud. Sådan der, han tjekkes ud. Han skal hedde... Børge. Jeg vil sige Bob. Og skal han have en rød mave? Nej, den skal være, den skal være sort. Fordi han hedder Børge. Du ser mig så sær. Og så skal man også have sådan en her. Sådan en stolpe, der står lige her. Og sådan der. Sådan der. Er du færdig med indret dit værelse? Nej, jeg er i fuld gang. Og så vil jeg have en gave her. Nej, der skal den ikke stå. Bedste, jeg har en gave til dig. Du har en gave til mig? Her. Tak. Hvor fjernede du gaven? Jeg kan. Du kan bare ikke lide gaver. Hader gaver. Ja. Dup. Det er højtaler. Og når det er højtaler, så er
Jeg ved det ikke. Nu går jeg ud af mit... Det er et pænt værelse, det bliver pænt. Jeg kan se snemænd. Kan du også se snemænd? Nej. Hallo? Banke, banke på dør. Der er vindue i. Det er smart. Væk. Det er ikke stalker type. Hey, jeg er busted. Ah! Gå din vej. Jeg gør intet. Lad mig bygge i fred. Jeg går ned i køkkenet. Kend din plads. Jeg gider ikke at se. Der er et skjold. Der er et køkken. Og skal vi... Det er altså meget nat nu. Er det meget... Det er rigtig meget nat, og jeg er træt. Ja. Det er ved at blive morgen. Vi skal have vores nattesøvn. Fair nok. I seng. Men I var min seng. Jeg tager din seng. Jeg sover på mit værelse. Har du flere senge? Ja. Hvor mange senge har du lige? To. Nej, tre. Jeg har to heroppe nemlig. Skal du med så mange senge? Jeg kan godt lide at have en stor seng. Jeg tør ikke sove alene. Der er uhyggeligt derinde. Alle de hoveder. Så kom herind og sjov. Hun kan ikke se mig. Løb, løb, løb. Hoja! Godnat, bedste. Godnat. Kom, Julian.